dag med dig. Eller god aften, skulle jeg måske hellere sige. Ja, det er dig, jeg taler til. Du, som har trykket på båndoptagerens knap, fordi du gerne vil høre, hvad jeg har at fortælle dig. Måske var det klogest, om du slukkede for båndoptageren igen. Ja, jeg tænker på, hvis du vil have en rolig nattesøvn. Nå, det vil du ikke. Du vil høre min historie. Ja, ja da. Nu er du advaret, så det er på eget ansvar. Forresten, ved du, hvad jeg sidder og laver? Nej, det kan du selvfølgelig ikke vide eller gætte. Men jeg sidder og leger med modellervoks. Synes du, det er fjollet, at en voksen leger med modellervoks? Ja, det synes du måske. Men der er nogle voksne, som er meget gode til det. De kan modellere mennesker i naturlig størrelse. Og de er så dygtige, at når de giver sådan en voksdukke tøj på, så kan man faktisk ikke se, at det ikke er et rigtigt menneske. Så dygtig er jeg ikke. Og jeg har heller ikke så meget modellervoks. Men det er nu meget sjovt alligevel. En gang for længe siden var der en dame i Frankrig, som var meget dygtig til at modellere sådan nogle dukker. Hun hed Madame Tussaud. Og hun levede af at udstille de figurer, hun lavede. De forestillede alle sammen kendte personer, konger og dronninger, berømte sangere, forfattere osv. Og alle var de i naturlig størrelse. Der kom mange mennesker og så på hendes figurer, for de var så livagtige, at folk næsten følte, at de var i stue med levende mennesker. Men Madame Tussaud modellerede også forbrydere, giftmordere, voldsmænd og andre uhyggelige mennesker. Og det var næsten dem, folk var mest interesseret i at se. Sådan er det jo også i dag. Folk elsker at gyse over noget uhyggeligt en gang imellem. Sådan havde jeg det også. Men sådan har jeg det ikke så meget mere. Jeg oplevede nemlig noget for nylig, som var så uhyggeligt, at jeg tror, jeg har fået gys nok for lang tid. Er du sikker på, at du gerne vil høre, hvad det var, jeg oplevede? Nå, men måske du så lige skulle låse din dør først og trække dynen godt op om dig. Sådan. Hør så. En aften sad jeg ude i byen og spiste på en lille restaurant. Det havde været en rigtig kedelig dag, og jeg havde besluttet mig til at være lidt god ved mig selv. Først en hyggelig middag, og så i biografen og se en rigtig spændende film. Jeg havde lige bedt om regningen hos tjeneren, da en af mine gamle venner, Jørgen, kom ind i restauranten. Han kom lige hen til mit bord og sagde, "Dag, Poul. Nå, du sidder rigtig og hygger dig, hva?" Jeg nikkede og spurgte ham, om han ikke ville med i biografen. "Jeg har lyst til at se en rigtig gyser," sagde jeg. Han rystede beklagende på hovedet. "Det går desværre ikke, du. Jeg skal på arbejde." "Jamen, klokken er jo 8:30 om aftenen," sagde jeg. "Ja, ja," svarede han, "men jeg har fået et job som nattevagt over i vokskabinettet." "Er det ikke ret kedeligt?" spurgte jeg. "Kedeligt? Jeg kan love dig for, at det ikke er kedeligt," sagde han. "Sandt at sige, så ville jeg ønske, det var lidt mere kedeligt." "Jamen, du går vel bare rundt med en lommelygte og passer på, at der ikke kommer indbrudstype," sagde jeg. "Det kan da ikke være særlig spændende. Jeg mener, det er vel ikke så tit, der er indbrud." "Nej, det er ikke indbrudstype, jeg er bange for," sagde han. "Nå, hvad er det så?" spurgte jeg. "Det er dem, der er inde i vokskabinettet." Jeg var et stort spørgsmålstegn. "Jamen, hvem er da det?" "Voksfiguren," svarede han. Jeg så undrende på ham. Stakkels mand, tænkte jeg. Han er blevet lidt mærkelig.
Min ven sukkede. Faktisk ville jeg ønske, jeg kunne bytte med dig. Jeg kunne nemlig godt tænke mig at gå i biografen og se en stille, smuk film. Jeg tænkte mig om et øjeblik. Jamen, det er da i orden, du gamle. Ved du hvad? Jeg tager dit job over i vokskabinettet i nat, og så går du i biografen. Hvad siger du til det? Han så på mig. Ej, det går nok ikke, sagde han. Jo, jo, jeg blev helt ivrig. Jo, selvfølgelig går det. Hvornår bliver du afløst? Klokken 6 om morgenen, når rengøringspersonalet kommer. Jamen, den er da helt fin. Så kommer du bare klokken 5:30 og overtager. Så er der jo ingen, der opdager noget. Han tøvede. Men tør du virkelig? Jeg lå. Ja, selvfølgelig tør jeg. Hvad skulle jeg være bange for? Han så mærkeligt på mig. Ja, du må selvfølgelig selv om det. Hvis du virkelig gerne vil, så værsgo for mig. Jeg betalte min regning, og sammen gik vi over mod vokskabinettet. Jørgen lukkede os ind ad en bagdør og viste mig den lille vagtstue. Du skal bare gå en runde en gang imellem, sagde han. Ovenpå er du nødt til at bruge lommelygten. Men når du går ned i kælderen, så kan du godt tænde lyset. Det er der alligevel ikke nogen, der kan se fra gaden. Han viste mig, hvor jeg skulle tænde og slukke. Nu må du hellere skynde dig, hvis du vil nå at komme i biografen, sagde jeg muntert. Ja, ja, Poul. Vi ses i morgen tidlig. Pas nu godt på dig selv. Og med disse ord forlod Jørgen mig. Jeg var lidt søvnig oven på middagen, så jeg kogte noget vand på et lille gasapparat og lavede mig en kop kaffe. Det gik jo ikke, at jeg faldt i søvn. Jeg satte mig hen ved et lille bord og bladrede i nogle brochurer, mens jeg drak kaffen. Der var flotte farvebilleder af voksfigurerne, og på en af de første sider stod der en masse om Madame Tussaud. Jeg læste det interesseret. Men pludselig kom jeg i tanke om, at jeg jo nok burde gå en runde og se, om alt var i orden. Jeg fik fat i lommelygten og gik ud i forhallen. Alt var roligt. Jeg besluttede at begynde ovenpå. Med den tændte lommelygte i hånden gik jeg op ad trappen og ind i den første sal. Det var danske konger og dronninger fra gamle dage. Jeg lod lyskeglen spille hen over dem. De stod alle ganske ubevægelige og stirrede på mig med deres døde glasøjne. Jeg blev lidt uhyggelig til mode og skyndte mig videre. Jeg kom igennem flere sale med kendte politikere og præsidenter, og da jeg havde vendet mig til det, var det egentlig ikke så slemt. Der var også en eventyrafdeling med figurer, som forestillede Snehvide og de syv små dværge, Hans og Grete, Tornerose og mange andre. Og der var også en afdeling med filmstjerner. Da jeg havde gået hele den øverste etage igennem, vendte jeg tilbage til vagtstuen. Jeg skulle lige til at sætte mig til rette med endnu en kop kaffe, da jeg kom i tanke om kælderen. Jeg gik hen til elektricitetsskabet og tændte lyset derned. Så gik jeg ud i forhallen og hen til en gitterdør, som stod åben, og fortsatte ned ad en skummel trappe. Rædselskabinettet stod der på et skilt. Selvom det elektriske lys var tændt, var der alligevel temmelig mørkt dernede. Men det var jo også et rædselskabinet, så skulle der jo sikkert være lidt halvmørkt. Jeg kom ind i en lang, bred gang med nischer på begge sider. Voksfigurerne hernede var helt anderledes end dem ovenpå. De udtrykte alt det mest hæslige og groteske i den menneskelige fantasi. Der ved et bord sad et mærkeligt ægtepar med forvredne ansigter og stirrede glupsk på et afhugget hoved, som blev serveret på et sølvfad af en bleg, dystert udseende tjener. Og i en anden niche var et stakkels offer ved at blive sænket ned i et boblende syrebad af en grusom mand med et uhyggeligt smil. Jeg gøs,
og ønskede så småt, at jeg ikke havde rodet mig ind i det her. Så jeg bestemte mig for ikke at se mere af kælderen og gik op ad trappen igen. Men hvad var nu det? Gitterdøren var lukket og låset. Det havde den ikke været før. Jeg ruskede i den. Den rokkede sig. Jeg mærkede mine nakkehår rejse sig. Jeg var spærret inde. Men vent nu lidt. Der måtte være en anden udgang. Jamen det måtte der. Men så skulle jeg sikkert igennem hele den uhyggelige kælder. Nå, det var jo trods alt kun figurer af voks. Og det var jo sikkert noget pjat at være bange. Nå, men i hvert fald så ville jeg ikke sidde her hele natten. Jeg gik ned ad trappen igen og hen ad den brede gang. Jeg kom forbi en niche, hvor Dracula stod med blottede hjørnetænder. I hans arme lå en ung kvinde med sønderbidt hals, hvorfra blodet strømmede. Og der, på den anden side, var et lille sceneri bygget op fra den franske revolution. Bødlen var ved at anbringe en adelsmand i guillotinen, og for at give publikum en fornemmelse af, hvordan maskinen fungerede, havde man lavet en elektrisk mekanisme udløse det store, tunge blad. Det gled ned ad skinnen og ramte blokken med en dum lyd. Jeg blev helt mat i knæene og skyndte mig videre. Gangen drejede, og jeg kom ind i et større rum. Og der, henne i et hjørne, sad klokkeren fra Notre Dame. Den pukkelrykkede Quasimodo med det uhyggelige ansigt. Det var ikke fordi sceneriet var særlig blodigt eller gruopvækkende, men klokkeren fra Notre Dame stod for mig som min barndoms mareridt. Lige fra jeg som dreng sneg mig ind i biografen og så filmen. Ja, jeg sov ikke godt om natten dengang, i lang tid efter. Og nu sad han der, helt tæt ved mig. Ganske vist var han af voks, men han virkede utrolig livagtig. Jeg skyndte mig forbi, uden at se for meget på ham. Men jeg synes, jeg kunne mærke hans øjne hvile på mig. Jeg kom ud i endnu en gang, som snoede og bugtede sig. De rejsesfulde skabninger stod i deres nischer og stirrede på mig. Så det løb mig koldt ned ad ryggen. Pludselig hørte jeg et bump inde fra det forrige rum. Jeg standsede og lyttede. Ikke en lyd hørtes. Mit hjerte hamrede og bankede. Skulle jeg gå tilbage og undersøge, hvad det var? Jeg prøvede at trække vejret roligt. Jeg havde jo påtaget mig jobbet som nattevagt, og rent faktisk kunne det jo være indbrudstyve. Langsomt listede jeg mig tilbage og kiggede ind. Der var helt stille. Det må være mine nerver, som har spillet mig et pus, tænkte jeg. Jeg lod blikket glide rundt i rummet, og nu følte jeg blodet fryse til is i mine hår. Den pukkelrykkede sad ikke længere på sin plads. Han var væk. Pludselig mærkede jeg en hånd på min skulder. Jeg udstødte et skrig og snurrede rundt og stirrede lige ind i Quasimodos hæsligt forvoldende ansigt. Jeg skreg og tumlede baglæns igennem rummet. Jeg stødte ind i en voksfigur. Jeg faldt, men kom hurtigt på benene igen og løb tilbage gennem den brede gang og op ad trappen, indtil jeg blev standset af gitterdøren. Jeg ruskede vildt i den. Den gav sig ikke en tomme. Mine ben gav efter under mig, og jeg sank ned på gulvet, rystende af skræk. Jeg lyttede efter. Alt var stille. Men så hørte jeg det. Slæbende fodtrin nedenunder. De kom nærmere. Og nærmere. Jeg flåede desperat i gitterdøren. Der er alle mine kræfter i. Endelig gav den sig. Ikke meget, men nok til, at jeg lige kunne slippe ud. Jeg løb igennem den mørke forhal og ind i vagtstuen, smækkede døren i efter mig og drejede nøglen om. Langsomt fik jeg kontrol over mit åndedræt. Jeg sank tungt ned i stolen ved det lille skrivebord. Jeg måtte ringe til min ven. Han måtte komme med det samme. Jeg ville hjem nu. Jeg så på mit ur.
Jo, filmen måtte være færdig for længst. Jeg fandt en telefonbog og bladede febrilsk i den. Endelig fandt jeg nummeret. Jeg tog telefonen og begyndte at dreje. Pludselig lød der et klik. Som om telefonen blev taget et andet sted i huset. Og jeg hørte en hæs, underlig stemme. Hallo, Paul. Jeg ved godt, hvor du er. Du har låst døren, Paul, ja, ja. Men det hjælper dig ikke. Jeg sad fuldkommen lamslået og stirrede på telefonen. Så hørte jeg en lyd over fra døren. Jeg så nøglen dreje sig i låsen, og håndtaget blev trykket ned. I et spring var jeg henne ved døren. Jeg flåede den op og slog vildt ud i mørket. Jeg tumlede forbi en sortklædt skikkelse, igennem forhallen og op ad trappen. Jeg kom ind i kongeværelset. Der var næsten helt mørkt. Kun en anelse lys fra gadelygterne slap ind gennem vinduerne. Mine øjne havde netop vendet sig til mørket, da jeg hørte trin på trappen. De samme slæbende trin som før. Så lød den hæse stemme. Nu kommer jeg, Paul. Det nytter ikke at flygte. Jeg så mig fortvivlet om i rummet og fik øje på en voksfigur, som forestillede en konge fra middelalderen. Han havde et bredt sværd hængende ved sin side. Jeg løb hen og trak sværdet ud af skeden. Det var gudskelov ægte. Bliv hvor du er! Kom ikke et skridt nærmere! Jeg er bevæbnet! Jeg slår dig ihjel, hvis du kommer nærmere! De slæbende fodtrin gjorde holdt, og der blev helt stille. Jeg holdt krampagtigt om sværdskiftet. Pludselig fik jeg et skub i ryggen og faldt om på gulvet. I næste øjeblik lå jeg forsvarsløst på ryggen og stirrede lige ind i Quasimodos fjæs. Jeg skræk. Og alt blev mørkt omkring mig. Da jeg kom til mig selv, lå jeg på gulvet nede i vagtstuen. Og min ven Jørgen stod bøjet over mig. Jeg virrede med hovedet og satte mig langsomt op. Nå, endelig. Jeg troede aldrig, at du var kommet til dig selv igen. Du gjorde mig helt urolig, Paul. Ja, ja, hvis jeg havde vidst, at du ville blive så bange, så tror jeg nok, jeg havde... Ja, så havde jeg nok ikke lavet det lille nummer med dig. Jeg kloede på ham. Var det dig? Var det dig, der lavede det hele? Han lå. Ja, du ville jo så gerne have lidt spænding, sagde du. Og det var da spændende, ikke sandt? Jeg rejste mig. Din store idiot. Er du klar over, at du har været ved at skræmme livet af mig? Jeg tror aldrig nogensinde, jeg har været så bange før. Han så alvorligt på mig. Ja, jeg indrømmer, at tingene de udviklede sig lidt anderledes, end jeg havde tænkt mig. Men det må du undskylde. Jeg var virkelig sur. Er du klar over, at jeg kunne have slået dig ihjel med det svær? Og tænk at springe på mig på den måde? Han så på mig med rynkede bryn. Hvad mener du? Spring på dig? Ja, du sprang der på mig op i kongeværelset og væltede mig om på gulvet. Han rystede på hovedet. Nej, det gjorde jeg ikke. Jeg stod her på trappen, da du råbte, at jeg skulle blive, hvor jeg var. Og det gjorde jeg så. Indtil du pludselig udstødte et skrig, og så lød der en hel masse larm, og ja, så løb jeg op og fandt dig på gulvet. Hvad var det egentlig, du var blevet så bange for? Jeg så på ham et stykke tid. Men så rystede jeg på hovedet. Ikke noget. Det var ikke noget. Jeg tog mit overtøj på og gik hen mod døren. I det jeg vendte mig, sagde jeg. Jeg kan love dig én ting, Jørgen. At jeg skal tage en hævn, der bliver værre, end du kan forestille dig. Når lejligheden byder sig, så skal jeg forskrække dig, så du aldrig glemmer det. Og med disse ord forlod jeg vokskabinettet. Ja, det var en værre historie, ikke?
Faktisk har jeg aldrig fundet ud af, hvem eller hvad det var, der overfaldt mig op i kongeværelset. Jeg har heller ikke taget min hævn endnu. Og måske gør jeg det slet ikke. I grunden er det jo noget dumt noget, sådan det der med at hævne sig. Men så vil jeg i hvert fald sige til min ven, at hvis han hører dette bånd, så skulle han prøve at vende det om og lytte. Ja, og det skulle du selvfølgelig også gøre, hvis du tør. Men inden da vil jeg lige sige, at hvis du besøger vokskabinettet, så skal du nok kun gøre det om dagen. Tror du ikke? Og vend så båndet om. Ja, der blev du nok bange, hva'? Ja, men det må du altså undskylde. Men jeg ville altså hævne mig på ham, Jørgen. Så det var min hævn, som jeg har glædet mig til længe. Nå, men nu hvor du har vendt båndet, så kan du lige så godt få en historie til. Hvis altså at dine nerver kan holde til det. Kan de det? Nå, jamen hør så. For et stykke tid siden var jeg på turné. Ja, du ved måske ikke, hvad en turné er, men det er, når skuespillere tager rundt i landet og spiller et teaterstykke. Som regel kører man sammen i en stor bus, men jeg havde lige købt en ny bil og besluttede mig derfor til at køre for mig selv. Så kunne jeg også stoppe op ved de steder, jeg havde lyst til at se. En aften, hvor vi havde spillet i Viborg, sad jeg sammen med min ven og kollega Bent Arnesen og spiste lidt natmad i en restaurant. Vi havde det vældig hyggeligt og snakkede til klokken var lidt i halv et. Men så kom jeg pludselig i tanke om, at jeg havde glemt at bestille hotelværelse. Jeg fandt en telefon og begyndte at ringe rundt til byens forskellige hoteller. Men der var optaget overalt. Ærgerligt gik jeg tilbage til bordet. Bent var så småt ved at blive søvnig, og så sagde han, at nu ville han snart hjem i seng. Han tilbød, at jeg kunne sove hos ham, men jeg havde lyst til at være mig selv, og mente nok, at jeg kunne finde et værelse. Da Bent havde sagt godnat og var gået, spurgte jeg servitrisen, om hun kendte nogen, som havde et værelse til leje. Hun rystede på hovedet. Der er en eller anden kongres i byen, så alle værelser og hoteller er optaget. Jeg bestilte en øl. Måske skulle jeg alligevel have taget imod Bents tilbud. Jeg sad og spekulerede, da en ældre mand kom hen til mit bord. Goddag. Jeg hedder Peter Jensen. Jeg undskyld, jeg sådan trængte mig på, men jeg hørte, at du ikke har noget sted at sove i nat. Jeg nikkede. Ja, det er rigtigt. Vi skal faktisk spille her i 3 dage, og jeg har fuldkommen glemt det der med at sørge for hotelværelse. Manden kløede sig lidt på hagen. Jamen, det kan vi da nok finde ud af. Det bliver måske ikke så komfortabelt. Jamen, det gør ikke spor. Altså, bare der er varmt. Ja, det kan jo som nok også klare, altså. Jeg har et bitte hus nede ved Søndersø, som jeg lejer ud ved sommeren. Der er nogle elektriske varmeovne. Så du kommer nu nok ikke til at fryse i hvert fald. Det var sørme pænt af dig at tilbyde det. Hvad skal du da have for det? Ja, hvad skal jeg have? Ved du hvad, du kan som få lov til at bo der gratis. Det er virkelig meget venligt af dig. Ja, ja, så snakker vi ikke mere om den ting. Hvis du så kører med mig hjem, så kan du få noget sengetøj, og så kan vi tage ud og se på det. Lidt efter sad vi i bilen. Da vi havde hentet sengetøjet, kørte vi ud til huset. Vi drejede væk fra hovedvejen og kørte af nogle smalle veje, som var temmelig dårlige og fyldte med huller. Vognen skrumlede igennem en lille skov, og da vi kom ud af den, kunne jeg se søen, som lå og glitrede i måneskinnet. Huset var større, end jeg havde forestillet mig. Det aftegnede sig som en stor, sort profil mod den glitrende sø. Vi steg ud af bilen. Det er sørme et stort hus, hva'? Peter Jensen fiskede et bundt nøgler frem. Ja, det er været i familien, sagde i mange år. Jeg tænkte på hans lejlighed, som var meget lille og skummel. Men hvordan kan det da egentlig være, at du ikke bor herude selv? Han så på mig et øjeblik. Myg.
sagde han. Der er så forbandet mange myg om sommeren. Vi gik hen mod huset. Jeg bemærkede, at græsplænen virkede sumpet og blød. Peter Jensen så det. Ja, pas du på, at du ikke hænger fast, du. Det er en gammel mosegrund, vi går på. Han lukkede døren op og tændte lyset. Værsgo at komme ind. Ja, det er jo lidt primitivt, men det går nok for et par dage. Huset var faktisk nydeligt. Det var enkelt indrettet med afhøvlede gulve og kurvemøbler. Om sommeren måtte have været pragtfuldt med søen lige uden for døren. Peter Jensen tændte de to elektriske varmeovne. Ja, nu kan jeg vist ikke gøre mere for det. Du skal ikke tænke på at køre mig hjem. Jeg har godt af en lille spaciertur. Jeg takkede ham mange gange, men han rystede bare på hovedet. Du skal ikke tak, sagde han. Og med disse ord forlod han mig. Den nat sov jeg uroligt. Hvert øjeblik vågnede jeg, fordi jeg syntes, jeg kunne høre stemmer udenfor. En gang syntes jeg også, at jeg kunne høre en mærkelig musik. Da jeg vågnede næste morgen, skinnede solen. Jeg gik udenfor og snusede luften ind. Ja, det var ved at blive forår. Fuglene kvidrede, og nogle af dem havde slået sig ned ved det store fuglebad. Det var en meget stor, oval sten med en fordybning i midten. Var det mon en gammel møllesten eller sådan noget? Jeg besluttede mig for at gå en tur. Jeg gik et godt stykke rundt om søen og tænkte, at det måtte være dejligt at bo her. Altid frisk luft og natur omkring sig. Pludselig hørte jeg et råb omme bag mig. Hallo, de der! Hallo! Jeg vendte mig om og fik øje på en gammel mand længere ned ad vejen. Han kom stavrende hen imod mig, i det han støttede sig til en stok. Jeg må gøre dem opmærksom på, at de befinder dem på privat område. Jeg strakte beklagende hænderne ud. Det må de undskylde, det vidste jeg ikke. Jeg kom over fra huset på den anden side af søen. Jeg var bare ude og gå en tur. Den gamle mand så skarpt på mig. De lyver. Der bor ingen derovre. Jeg forklarede ham min situation, og at jeg havde fået lov til at låne huset af ejeren. Den gamle så ud over søen. Så vendte han sig imod mig. Hvis de vil lytte til et godt råd, så flyt med det samme. Det er ikke et godt sted at bo. Der er sket mange mærkelige ting derovre. Jamen, herr Jensen lejer der huset ud til feriegæster, sagde jeg. Det er mange år siden. Der har ikke boet nogen de sidste 8 år. Jeg begyndte at gå tilbage. Den gamle mands ord havde gjort indtryk på mig. Hvad var der mon sket i det hus? Om aftenen efter forestillingen sad jeg med mine kammerater og spiste natmad. Jeg fortalte om huset og den mærkelige mand, jeg havde mødt på min tur. Mon det spørger derude, var der en, der sagde. Bent rettede sig op. Det er faktisk meget morsomt, det du siger. Ja, nu vil jeg jo ikke holde foredrag, men jeg er i gang med en meget interessant bog om egnen her, og det viser sig faktisk, at området omkring Søndersø har fungeret som boplads for nogle af de ældste kulturer, vi har haft her i Danmark. Man mener blandt andet, at der er foregået en del menneskeoffringer derude. Jeg så på ham. Menneskeoffringer. Det lyder uhyggeligt. Ja, det var det vist også. Det stakkels menneske, der blev udvalgt, som man sagde, blev bundet og lagt på en stor offersten, mens menigheden sang og spillede. Så trådte ypperste præsten frem og fremsagde en bøn til guderne, hvorpå han skar halsen over på offeret med en stor offerkniv. Til sidst blev den døde så smidt i mosen sammen med forskellige andre gaver til guderne. Jeg skuttede mig. Det var dog en ubehagelig historie. Bent trak på skuldrene. Nå ja, det er jo også mere end 1000 år siden, men alligevel, det er mærkeligt at tænke på, ikke? Da jeg sad i bilen på vej ud mod huset, fik jeg pludselig lyst til at vende om. Nå, det var noget pjat. Jeg havde alle mine ting derude, og hvad kunne der ske? Jeg skulle ikke have lyttet til den tåbelige historie om menneskeoffringer. Den havde sat min fantasi i gang. Jeg drejede væk fra hovedvejen og ind på de små veje. Nu og da gav det et sæt i mig,
når en gren svirpede mod forruden. Det var begyndt at regne. Selvom jeg havde det lange lys tændt, var det meget svært for mig at se, hvor jeg kørte. Pludselig kunne jeg se, at vejen endte i et tæt tjørnekrat. Jeg stoppede vognen. Det var da mærkeligt. Var jeg kørt den gale vej? Jeg begyndte at bakke, men vognen kom ikke ud af stedet. Jeg prøvede at give den gas, men det hjalp ikke. Jeg var kørt fast. Åh, hvor pokkert. Og selvfølgelig regnede det i stride strømme. Jeg steg ud af bilen. Det venstre baghjul var sunket dybt ned i mudder. Jeg kunne ikke komme fri ved egen hjælp. Jeg slog frakkekraven op om ørerne og begyndte at gå. Huset kunne ikke være langt væk. Jeg traskede gennem den lille skov og håbede, at jeg var på rette vej. Endelig åbnede skoven sig, og jeg kunne skimte søen i mørket. Og nu kunne jeg også se huset. Jeg åndede lettet op og gik rask til. I det samme brasede jeg ind i noget hårdt. Jeg var lige ved at falde, men nåede at gribe for mig med hænderne. Det var fuglebadet. Jeg stod med mine hænder og ærmer i fuglebadet. Jeg skyndte mig over til huset og låste døren op. Da jeg havde tændt lyset, fik jeg et chok. Mine hænder og ærmerne var naturligvis våde, men det var ikke vand. Det var noget rødt. Det var blod. Havde jeg skåret mig på et eller andet? Jeg løb ud i køkkenet og skyllede hænderne under vandhanen. Nej, jeg blødte ikke. Pludselig slog en tanke ned i mig. Fuglebadet. Jeg rodede rundt i køkkenskabene, og heldet var med mig. I skabet under vasken stod en gammel petroleumslampe. Jeg rystede den. Jo, der var stadig petroleum på. Med den tændte lampe i hånden gik jeg atter ud i regnen. Jeg nåede hen til den store, ovale sten og holdt lampen frem. Nede i fuglebadet lå en pøl af blod. Regnen dryppede ned i det. Og hvad var det? Der, på kanten, lå en kniv. En stor kniv. Jeg samlede den op og så på den. Det var en mærkelig kniv. Den lignede ikke noget, man kunne købe i forretningerne. Jeg gik tilbage til huset. Hvordan var den kniv havnet der? Samtalen over natmaden spøgte i min hjerne. Menneskeoffringer. Offersten. En stor offerkniv. Jeg så på kniven. Nej, det var umuligt. Men blodet? Hvor kom det fra? Var der en eller anden, som ville skræmme mig? Tankerne svirrede rundt i mit hoved. Jeg var træt og forvirret og besluttede mig for at gå i seng. Jeg gik op ovenpå. Kniven tog jeg med for en sikkerheds skyld. Jeg lagde den på natbordet ved siden af mig. Jeg måtte have sovet et stykke tid, for da jeg vågnede, var regnen holdt op. Jeg lyttede ud i natten. Hvad var det? Jeg satte mig op i sengen. Kniven. Den var væk. Og nu kunne jeg se mudrede aftryk af menneskefødder på gulvet. Jeg sprang ud af sengen og trak en sloprok på. Fodsporene førte ned ad trappen. Jeg begyndte at gå ned. Fodsporene forsvandt ud igennem hoveddøren, som stod åben. Med bankende hjerte listede jeg hen og kiggede ud. Rundt omkring den store ovale sten stod tre mænd klædt i dyreskind. Den midterste havde en frygtindgydende ulvemaske på, og i hans hånd glimtede den store kniv. Jeg stirrede lamslået på sceneriet. Inde i den lille skov kunne jeg se skæret af fakler. Et optog, som var på vej. Det kom nærmere. Nu kunne jeg se dem. De var mange. Alle sammen mænd. Bevæbnede med spyd. Nej, vent. Mellem dem gik en ung kvinde. Hun var bundet. De skubbede hende frem, hen mod stenen. Musikken blev stærkere. Jeg så, hvordan de løftede hende og lagde hende på stenen. Manden med ulvemasken nærmede sig. Han hævede kniven højt op over hovedet. Jeg skreg, nej! Musikken holdt op. Jeg følte, hvordan alles opmærksomhed vendte sig mod mig.
Manden med ulvemasken sænkede langsomt kniven. Så pegede han på mig og udstødte et råb. Hallo! De begyndte alle sammen at gå hen imod mig. Deres vilde øjne glimtede i fakkelskæret. Så løb jeg. Væk fra huset. Ind i den lille skov. Jeg hørte råb bag mig. Jeg løb som i blinde. Grus og småsten skar i mine fødder, men jeg indsøgte det ikke. Jeg ville væk derfra. Jeg ved ikke, hvor længe jeg løb, men pludselig stod jeg ved hovedvejen. Jeg vendte mig, men der var intet at se. Så begyndte jeg at løbe ned ad hovedvejen. Jeg vidste, at Bent boede på et hotel i nærheden. Af og til så jeg mig over skulderen, men der var ingen. Jeg nåede til hotellet og gik ind i receptionen. Portien stirrede på mig. Men dog, er der sket en ulykke? Jeg bad ham om at ringe op til Bents værelse. Jamen, herr Klargård, klokken er 4:15 om morgenen. Jeg tror bestemt, at herr Arnesen sover. Jeg så bedende på ham. Tror de ikke, jeg kan få et værelse? Bare for i nat. Han så efter i bøgerne. Der var de heldige. Vi har fået en afbestilling. Der er et ledigt værelse, de kan få. Jeg fik næsten ikke lukket et øje resten af natten. Hver gang jeg slumrede hen, så jeg manden med ulvemasken for mig. Klokken 7 stod jeg op, og efter at have taget et bad, ringede jeg til Bent og fortalte ham historien, og bad ham om at køre mig ud til huset. Da vi lidt senere sad i hans bil, lå han. Vil det sige, at du løb hele vejen til hotellet i nattøj? Du er nu ikke helt almindelig, Paul. Vi svingede ind på de små veje. Pludselig pegede jeg. Se, der står min bil. Jeg var kørt galt i går. Vi skrumlede videre, indtil vi nåede huset. Jeg sprang ud af vognen. Kom med hen til fuglebadet, så skal du se. Et par gråspurve fløj forskrækket op. Fuglebadet var fyldt med regnvand. Jamen, sagde jeg. Jamen, der var masser af blod. De må have fjernet det. Bent så skeptisk på mig. Jeg kom i tanke om noget. Fodsporene. Jeg trak ham med ind i huset. Der var ikke antydning af fodspor nogen steder. Jeg så mig hjælpeløst omkring. Jamen, du må tro mig. Jeg så det virkelig. Mændene. Den unge pige, som skulle ofres. Ja, Paul. Han klappede mig på skulderen. Selvfølgelig så du det. I drømme. Pak du nu dine ting sammen, så kører jeg hen og ringer efter Falk, så de kan få din bil op. Jeg tog noget tøj på og begyndte at samle mine ting. Da jeg var færdig, bar jeg kufferterne ud og låste døren. Lidt efter hørte jeg Falkvognen dytte ned ad vejen. Jeg begyndte at gå. Pludselig blev jeg ramt af en solrefleks. Der lå noget skinnende på jorden. Jeg kiggede efter. Det var offerkniven. Så var det ikke en drøm. Ja, sikke en historie. Kniven har jeg endnu. Peter Jensen så jeg ikke mere. Jeg prøvede at ringe på døren til hans lejlighed, men han svarede ikke. Så smed jeg nøglerne ind gennem brevsprækken sammen med et lille brev med min adresse. Men jeg har aldrig hørt fra ham. Ja, det var en lidt mystisk historie, synes du ikke? Forresten, husk nu at låse yderdøren, inden du sover. Der kan være så mange mærkelige ting ude i mørket. Kan du nu sove godt? Godnat.